Hvor langt kan en almindelig bil så køre på en liter DME, er der nok mange, der spørger. I hvert fald lige så langt som en liter diesel, som på en liter diesel, siger folkene fra DTU. Er den socialdemokratiske politiker Torben Lund antisemit? Altså er han med nudansk ordbogs definition jødefjendsk, fjendtligt indstillet over for jøder generelt? Ja, Lund er antisemit, siger tidligere overrabiner Bent Melchior og flere andre, efter en aviskommentar Torben Lund skrev om Israel. Men er der tale om antisemitisme, eller er antisemitisme blevet et begreb, der anvendes for at lukke munden på kritikere af staten Israel, spørger Ole Vestergaard i dette indslag. Det hele begynder med Torben Lund, der skrev et indlæg i Politiken den 3. maj. Der langede han voldsomt ud efter Israels ministerpræsident Sharon. Ariel Sharon er helt sikkert den person i Israel-Palæstina-konflikten, der topper listen over terrorister. Jeg mener, han optræder som en statsterrorist, at han laver talrige overgreb imod det palæstinensiske folk som besættelsesmagt. Torben Lund skrev videre: de jødiske samfund råber, hver gang der rejses kritik, at det er udtryk for antisemitisme. Det er vigtigt at lægge mærke til de første tre ord. De jødiske samfund. Ikke nogen jødiske samfund eller nogen jøder, men slet og ret de jødiske samfund. Strengt tolket er der tale om en generalisering af alle jøder. Katten var i hvert fald ude af sækken, og der gik ikke lang tid, før reaktionen kom fra nær og fjern. Tidligere overrabiner Bent Melchior kalder udtalelsen for ren antisemitisme. Hos Lund er det så blevet noget, der indbærer, at alle jøder i verden er klar til at rykke Sharon til undsætning. Og jeg må hellere holde mig til det akademiske. Det er altså bare ikke sandt. Ikke kun herhjemme blev Lunds udtalelser bemærket. Helt i New York fra den jødiske organisation ADL, The Anti-Defamation League, der bekæmper antisemitisme, kom en reaktion. To have a kind of article written by Mr. Lund, which is outrageous in its charges against Israel and its prime minister, is extremely distressing. It runs against what we hoped was a new tide in Europe to take seriously antisemitism, and instead this article really encourages and creates an incentive for more antisemitism. Dermed får Torben Lund ret så langt, at i hvert fald nogen jøder kalder ham for antisemit, hvis han kalder Sharon for en terrorist. Lund's article comes in the context of several years of activity in Europe, in which the new form of antisemitism is the demonization of the state of Israel. Vi skal holde fast i det, som Lund skrev i Politiken. De jødiske samfund råber, hver gang der rejses kritik, at det er udtryk for antisemitisme. På Politiken siger chefredaktør Tøger Seidenfaden om netop den formulering. Det er jo altid forkert at generalisere, men derfra er så til at sige, at enhver generalisering er antisemitisme eller racisme, eller enhver ting, der rent sproglig er en generalisering af antisemitisme eller racisme, er der meget langt. Altså jeg mener, man må gå ned og sige, at hvis noget skal være antisemitisk, så skal det være en forhånelse af jøder. Det værste, han siger om dem, som du selv er inde på, det er, at de forsvarer staten Israel, og det er der ikke nogen forhåndelse. Men Bent Melchior kalder det nedsættende. Generaliseringen her forekommer jo allerhøjeste grad i nedsættende sammenhæng. Altså, du kan ikke komme og sige, at Lund mener, at det jøderne mener i den sammenhæng, hvis de støtter sig rundt, så er det positivt. Ifølge Melchior er antisemitisme en sygdom, som ikke jøder lider af, men som jøder dør af. Vi tyr til sagkundskaben. På Københavns Universitet sidder professor i retorik Christian Koch. Han siger, at Melchior skader sin egen sag ved at bruge ordet antisemitisme. Torben Lund har jo ikke sagt, at alle jøder har dårlige eller negative egenskaber. Han har bare sagt, at alle jøder kaster sig over ham. Det er forkert, men det er ikke racistisk. Men det er vel egentlig også positivt om jøderne, at de forsvarer sig? Ja, det kan man sige. Det er jo fuldstændig legitimt at kaste sig over Torben Lunds standpunkter, og det er der mange jøder, der gør, selvom det ikke er alle jøder. Så på den måde har han sagt noget forkert, men ikke noget antisemitisk. Det er ren antisemitisme, og så kan du komme med alle professorer. Det ændrer ikke noget ved. Men er det så kun jer, der har retten til at definere antisemitisme? Nej, det er det der ikke, men det er os, der er blevet slået ihjel for det. Og derfor er vi måske lidt mere eksperter på området. Men har måske også for mange følelser i det? Jamen, følelser er jo en del af tilværelsen. Hvordan skulle vi komme videre i tilværelsen, hvis vi ikke havde følelser?
Og hvad er Lunds holdninger? Er de ikke følelsesbetonede? Så selvfølgelig har vi da følelser, det vil jeg da ikke fra at sige med følelser. Tilbage til Torben Lund, som med et par omformuleringer kunne have undgået beskyldninger for at være antisemit. Jeg mener, det er helt forkert, at jeg skriver de jødiske samfund, og dermed mener jeg selvfølgelig dem, der organiserer sig og deltager i debatten. Og det var præcis Bent Melcher og hans netværk, jeg blandt andet tænkte på. Der er jo et lignende netværk i mange lande. Og så har man jo som sagt også i USA jo meget, meget stærke og flere stærke organisationer, som hver gang man kritiserer Sharon, er på banen, og ordet antisemit, det ligger sådan lige og lurer. Nogle gange bliver det sagt direkte, og andre gange bliver det ikke sagt direkte. Man kan måske undre sig over, at Torben Lunds udtalelser i det hele taget bliver opsnappet af The Anti-Defamation League i New York. These days it's not very hard to have information. It's all over the internet. We also work closely with human rights groups and Jewish communities all over the world. All of us are concerned about the massive rise of antisemitism. For The League er der ingen tvivl om, at antisemitismen er blevet værre på det allerseneste. In the last three years, we've seen the greatest outbursts of antisemitism around the world since the Holocaust. Men hvis det er rigtigt, så er det også rigtigt, at begrebet antisemit er begyndt at sidde løsere, som en slags skældsord, der kan afholde folk fra at udtale sig kritisk om Israel. Har Melcher mistet sin dømmekraft her? Det begynder at gå ud over dømmekraften. Altså, hvis han gerne vil gavne forståelsen for Israel, så tror jeg, at han skal fortælle os noget af det, han ved om Israel, i stedet for at bruge stemplet antisemit. At jeg skulle have misbrugt udtrykket, det passer simpelthen ikke. Det strider imod sandheden, hvis man påstår det. Det kan da godt være, at der er nogen, der misbruger det. Det ville da være underligt, hvis ikke der var forskellige kår. Vi er netop forskellige, og din retorikprofessor må altså acceptere, at der er andre, der læser teksten, sådan som jeg læser den. Der er masser, der tier stille. Jeg har fået så mange breve og mails fra folk, som giver mig ret, men som ikke lægger skjul på, at det er hårdt for dem, hvis de skulle deltage i debatten, fordi de så også bliver hængt ud for at være det ene og det andet. I stedet for helt præcis at slå ned på, hvad der er forkert i det, han skriver, så at trække denne her køle, der hedder, du er antisemit, op af lommen. Dermed forplummer man debatten, og man misbruger, efter min mening, et meget, meget alvorligt ord, som er ordet antisemit. At debatten forplumres, ses måske allertydeligst i en leder fra Jyllandsposten i går, der stod, Lunds udfald har et indre slægtskab med den berygtede nazipropagandist Julius Streicher, der redigerede den afskyelige pamflet, der styrmer. Så er der tonet rent flag. Torben Lund er ikke bare antisemit, han er faktisk nazist. Den omtalte jødiske organisation Anti-Defamation League har målt holdningerne i en række europæiske lande. I Danmark har 16% antisemitiske holdninger, siger undersøgelsen fra i år, altså hver sjette dansker.